Hej alle sammen. Jeg har lagt mærke til, at der er stor forvirring omkring blandt mange, jeg kan se, der skriver online, om hvorfor modtager NGO'er penge fra staten? Burde de ikke være uafhængige? Og så jeg vil gerne lave den her video for at forklare lidt, hvad det er, sammenhængen er. Og at det altså hverken er mystisk eller mærkeligt, at de her NGO'er modtager nogle penge for at udføre opgaver for staten. Så jeg har lavet et lille eksempel, og I må undskylde den vanvittige håndskrift. Det er sådan i dag i Danmark, at hvis staten gerne vil bygge et hospital, så har staten ikke folk ansat, som kan gå ud og bygge et hospital. Så det er ikke den vej, det går. Det er ikke sådan, at staten går ned i sin byggeafdeling og siger, nu går I ud på en mark og bygger et hospital. I stedet for, så hyrer de, og igen, undskyld håndskrift, en entreprenør, som bygger hospitalet. Eller som i hvert fald så hyrer nogle andre til forskellige opgaver omkring at planlægge og bygge et hospital. Så staten giver penge til entreprenøren, som bygger et hospital. Og nu er det jo ikke sådan, at staten så bare giver en kæmpe sum penge. Her, værsgo, og så kører du bare derudad. Entreprenøren skal jo selvfølgelig vise et detaljeret budget. Hvordan hænger det hele sammen, som de viser tilbage til staten, som de så får penge til. Det ser okay ud, staten tjekker, det ser okay ud, der er noget revision på, I kan bygge det her hospital. Der er også et udbud, så staten planlægger jo, det er jo ikke på grund af entreprenøren, at staten vil bygge hospital. Det er meget vigtigt. Det er jo ikke entreprenøren, som siger, vi vil gerne have, at der bliver bygget et hospital. Kan I ikke give os nogle penge? Nej, det er staten, der bestemmer, hey, vi vil gerne have bygget et hospital, vi får en entreprenør til at gøre det. Okay. Det fungerer lidt på samme måde, når det kommer til humanitær assistance, som er en stor del af det, for eksempel Danida står for. Det er også det, man hører om fra USA, som USAID har stået for humanitær assistance. De står også for mange andre ting, men de står for humanitær assistance. Så det kunne være minerydning i områder, hvor der har været krig. Det kunne være i lægehjælp til folk, der er fordrevet og har måttet tage afsted enten fra krig, eller det kunne være tørke, det kunne være oversvømmelser, det kunne være tyfoner. De er nu i nogle nyopsatte lejre og har også brug for lægehjælp. Det kunne være skolegang til børn, som har været i flygtningelejre længe, eller andre steder. Det behøver ikke nødvendigvis have noget med flygtninge at gøre, men det nu arbejder jeg for Dansk Flygtningehjælp, så det er der, jeg er eksperter, vi er eksperter indenfor. Alle former for humanitær assistance. Det vil den danske stat, eller andre stater i verden, det kan også være USA, de vil gerne lave humanitær assistance. Det kan de have forskellige årsager til, men det er dem, som siger, vi vil gerne gøre noget her. De har ikke folk ansat til det, ligesom heroppe. De har ikke folk ansat til det, som kan gøre det. Så derfor så hyrer de, og det er her, NGO'erne kommer ind i billedet. De bestiller. De siger, vi vil gerne have gjort det her. Så det kan være, at den danske stat siger, vi vil gerne hjælpe ved den her tørkekatastrofe i Østafrika. Og så byder NGO'erne ind med deres forskellige pitches, ligesom forskellige entreprenører byder ind herop. Og så er der nogen, der vinder det her udbud. Det kan også være, at det bliver fordelt på forskellige NGO'er. Men der er nogen, der vinder, okay, I får de her penge, fordi I afleverer et detaljeret forslag til, hvordan I vil gøre det. Det er ikke sådan, så staten bare giver NGO'erne en kæmpe sum penge. Nej, der er mange detaljer på, hvad skal der være i det her budget, hvad skal gå til medarbejdere, hvad skal gå til administration, hvad skal gå til materialer, hvad skal gå til biler, så vi kan komme rundt, hvad skal gå til fødevarer osv. osv. Det afhænger selvfølgelig af, hvad man laver. Og så udfører NGO'erne opgaver. Så NGO'erne her, og det kan være Dansk Flygtningehjælp, det kunne være Læger Uden Grænser, det kunne være Red Barnet, de er eksperter i det her år. Ligesom entreprenøren,
er eksperter i at bygge. Og det er derfor, staten giver penge til NGO'erne, så de kan udføre det her. For staten har ikke selv medarbejdere, der kan gøre det. Og man kan sige, hvorfor er det ikke firmaer, der udfører det her? Og et firma, som skulle udføre det her, så skal der jo være en eller anden form for profit til et firma. Det skal der knap så meget, når det er en NGO. Og der er altså ikke særlig mange penge i at udføre humanitær assistance. Det er ikke det, man bliver rig på. Så derfor er der ikke firmaer, der gør det. Og derfor går det til NGO'erne. Når man er ansat i en NGO, så skal man selvfølgelig også have løn for det, man laver. Minerydderen skal have løn for at gå derude og fjerne miner og andre ueksploderede objekter. Lægen, som er ansat til at yde lægehjælp, skal selvfølgelig have løn. Læreren, som bliver ansat til at undervise i flygtningelejren, skal selvfølgelig have løn. Så mange af de penge, som staten giver til NGO'erne, går jo selvfølgelig til at betale løn for, at de her services bliver udført. Mange af dem går selvfølgelig også til, at hvis man uddeler fødevarer, så bliver der betalt for fødevarene. Materialer til skolegange, forskellige værktøjer, som man har brug for til at lave minerydning, medicin, hvis man skal lave lægehjælp. Men en stor portion går jo også til løn til de her mennesker, der skal lave det her. Så derfor er det ikke mærkeligt, at staten giver penge til de her NGO'er for at udføre det her arbejde. Og tilbage får de, og der er meget grundig revision her, tilbage får de et regnskab over, hvad bliver pengene brugt til. Det bliver endda gjort løbende, så der er ikke noget, der forsvinder. Det er ikke fordi det hele det her system er det perfekte system, og man ikke måske godt kunne pege på nogle steder, hvor det har nogle enkelte svagheder. Men det er sådan, som verden ser ud lige nu. Og det er det system, vi har for at udøve humanitær assistance, hvis det skal gøres fra staterne. Tak fordi I så med.